Hvad er lyskasser? Det her, det er en lyskasse, og det er faktisk sådan en kasse, som er gravet ned i jorden ude foran kældervinduer, sådan så der kan slippe lys ind i kælderen, og som også giver noget ventilation til kælderen. Men nogle gange så bliver de helt forsømt, og det har jeg set mange gange i Københavnsområdet. Så gror der alle mulige planter dernede, og der ligger alle mulige blade og skrald og hvad ved jeg. Og så når det er i tørkeperioder, så kan det blive ret brandfarligt. Og hvis det regner, så kan det så også skabe mug og skimmelsvamp og alt muligt. Nogle gange, hvis der ligger rigtig meget, så ruller jeg en lille affaldsspand hen ved siden af, så jeg lige kan skovle op. Men så er det så også ordnet, og så kan lyskasserne være i brug igen og faktisk skabe det, som de blev lavet til. Det vil sige få mere lys ind i kælderen og få bedre ventilation. Så hvis du gerne vil have et rengøringsselskab, som også tager sig af lyskasser og den slags, jamen så ring til mig på det her nummer.